Godmorgen alle sammen. 3, 2, 1. Nu er det ikke vores ansvar mere. Og jeg ved ikke rigtig, om vi har misforstået noget. Måske nogle åbningstider eller et eller andet. Altså, der er i hvert fald ikke åben. Så nu er vi bare parkeret svinet. Lige uden foran gaten, når de så kommer på arbejde i morgen. Forhåbentlig kommer de på arbejde. Så hænger nøglen og dingler, og så kan de selv få lov til at køre svinet ind. Den afleveres næsten så god som ny som kompensation. Og vi skulle lige stille 3 kolde fadbamser. Faktisk 4. Den er ikke helt 100% i lige så god stand, som da vi fik den. Men næsten. Ej, den har faktisk gjort det godt. Det har været en fornøjelse at køre autocamper. Der har været lidt varmt. Så lidt. Det har været skrækkeligt at bo derinde. Vi kunne ikke sove til mere end 36, fordi det blev så varmt. Ja, her til sidst, der var det faktisk ikke sjovt at bo inde i den, fordi der var så varmt. Men udover det... Jamen, det er utroligt, at de ikke har lavet et bedre kølesystem derinde. Ja, der er slet ikke noget kølesystem. Når de bare holder stille, så burde der være en aircondition bagi. Altså, det eneste der er, det er den her op, man lige sådan kan køre op. Men problemet er jo, at der er varmere udenfor, end der er herinde. Og skal du se noget ulækkert, jeg fandt, da jeg pakkede mine ting? Har vi nogle handsker? Nej, det har vi ikke. Helt herinde bagerst. Er det ikke varmt? Jo, jeg er glad for, at jeg skal sove her mere. Fy for helvede! Fuck, hvor er det ulækkert. Hvad er det der? Ej, hvor er det ulækkert. Det er en fremmed mand i sønderbukser. Han er bare, undskyld. Vi lægger dem herude, fordi når de så kører den ind, så laver de bremsespor hen over den. Undskyld, jeg kaster det i hovedet der. Det er simpelthen for ulækkert. Jamen, der er helt sikkert kommet til at bruge det i den mange gange. Men det er også lidt lige meget, fordi dem har jo åbenbart ligget og sovet på i 3 uger. Så det var lidt ulækkert. Han kan ikke lade det. Nu har jeg lavet småmme ind, og han kan ikke åbne. Nå, ja okay. Nej, det har været fint nok. Det bliver også dejligt nu at skulle på hotel igen. Den holder smukt over i lige de små dyr, vi har kvæst, når vi har kørt om aftenen. Vi har jo dræbt flere tusind dyr. Også deroppe, hvor er det ulækkert, mand. Det er det, jeg siger, at de har så mange forbandede møgdyr her i Australien. Det kan jeg altså ikke lide i det her land. Sådan der. Så shit. Er det ikke vores ansvar længere. Next stop, lufthavnen. Welcome to Sydney. Ankommet til Sydney. Det var ligesom her i Sydney, at turen startede, og så kørte vi autocamper hele vejen op til Cairns, og nu er vi så fløjet tilbage igen, fordi det er her, vi skal flyve hjem til Danmark fra i morgen. Shit, den er tung. Ja, der får et heavy skilt på. Den vejer kraftedeme med 26 kilo, den her. Vi har taget kage med hjem og sådan noget, og alt muligt Nutella. We walked from the airport with this bag, and this one, as you can see, heavy. So I have to be strong. thank you. Det kunne godt se, at vi var ikke krasse af. Det er også service det her. Altså, vi skulle holde i ryggen, jeg er god med den der. Yeah. Som du sagde, mom, du forstår godt, hvorfor fanden vietnameserne, de er helt krumbøde. Ja, men det er ikke engang løgn. Får jo ondt i nakken af det der. De går sådan her, fordi de altid går med 50 kilo ris op på ryggen. Op det her allerede. Hold da kæft, en suite vi har fået. Det var helt vildt. Altan! Og det er med lufthavnsudsigt og det hele. Så er det så let. Hvis man trykker der, så låser døren. Prøv lige se om du kan komme ind, når jeg siger til. Ja. Jeg låser den nu! Det virker fandme ikke. Og nu virker det. Ja! Så ved man. Så skal man ikke derude, når det lyser det der. Man havde da lov at håbe på, at det gik i hak. Hvorfor fanden skal jeg låses ind på så let? Skal du finde noget mærkeligt, jeg lige har opdaget? Ja. Svingdørene her i Australien, de går modsat af Danmark. Det er rigtigt. Det er meget underligt. Det var lige et lille fun fact. Vi skal tøje her. Der holder en juicy derude. Det er det mest bistandsmærke, hvis man kører rundt i camper eller sådan en med et der er telt på taget. Ej, jeg glæder mig. Den virker ikke. Nej. Jo, den virker. For første gang i 3 år, ej, den er startet. Hvad er det her? Så det også sådan sidst. Det ligner os fuldstændig totalt most rubede. Jeg savner bare allerede lidt forskellige smagsvarianter. Jeg husker dem måske også som lidt bedre. Nogle gange, så kommer man måske til at forbinde ting med nogle gode minder. Og derfor tænker man, at det var godt. Når man så prøver det igen. Ej, det er da okay, men altså. Det lever ikke helt op til forventningerne. Og smid dig lige et like, hvis I overhovedet kan huske, hvad jeg snakker om. Der skal til at ske noget vildt. Ja, det kommer om 1 minut. Ej, jeg tror først, det er klokken 17. Det kommer før tid. Der kommer et kæmpe fly lige nu. Jeg tror lige, det kom der. Nej, jeg håber ikke, det er det. Det kan også være, det bare var derude. Nej, det er derude. Nej, man kan ikke se det på grund af det der. Det kører lige der, lige der. Okay, det var bare en lidt antiklimaks, det der. Jeg troede lige, man kunne stå på altanen og se vores fly lande. Var det fedt, eller? Nej, det var ikke.
overhovedet ikke særlig fedt, når vi ikke skal vælge det der fly her. Ja, det er nemlig ikke helt vores fly. Det er vores fly om 24 timer. Og så tænker jeg nok, hvorfor tager jeg ikke bare med det der, når vi allerede er i Sydney. Men det er på grund af... Ja, først og fremmest er det på grund af... Det var meget dyrt det der. Men i morgen, det er en meget speciel dag. Meget stor dag. Så derfor venter vi lige til i morgen. Godmorgen! I dag er den store dag. Og nogen vil mene, at vi har sovet lidt længe. Men andre vil jo bare mene, at vi er ved at vende os til tidsforskellen, så vi ikke bliver helt jetlagt, når vi kommer hjem. Jeg kunne ikke høre noget, så jeg ved ikke, hvad du snakker om. Vi bliver i hvert fald smidt ud af hotelværelset nu. Slap. Ja, så går man og prøver at filme et lækkert, stille og roligt klip. Så får man bare tyren svinge op i nakken. Og du har jo i forvejen hold i nakken. Du går hele tiden sådan her. Ja, fordi det man ikke så i går, det var, at jeg bar den der tunge taske halvdelen af tiden. Men det gad Paluk ikke at filme. Næ, nej. Vi lige stået af metro, og vi ved simpelthen ikke, hvad der sker herinde. Vi stod af midt i midtbyen. Kunne være, at vi skulle starte noget morgenmad. Sydney Tower. Ej, okay, det kunne vi faktisk godt være, at vi lige skulle ind og se, om vi kan komme op i. Two tickets. Yes, please. Skal vi ikke lige have billetterne med? Jo, sammenlignet med var. Det der, det er ikke engang lige så højt som Eiffeltårnet. Ja, okay. Selv bygningerne ved siden af er højere. Og lige nu er vi blevet 350 kroner fattigere. Det er jo ikke en luksusoplevelse, det her. Vi står lidt som sild i en tand. Det er en del af oplevelsen. Så! Nu er vi her. Jeg har nummer med. Ja, det tror jeg alle i elevatoren ligger ved. Ja. Overhuset. Eller sådan lidt, altså. Skal vi op ned her? Det var på tide, for jeg er lige kommet til at tage min telefon i hånden, og jeg sidder og bare kigger på telefonen. Så måske vi faktisk burde tage at gå ned. Det var lækkert, så længe det varede. 350 kroner for 10-12 minutter. Billigere bliver det ikke. Ned med os. Skynd dig, skynd dig, skynd dig, så får vi den alene. Yes! Yes, yes, yes! Vi fik den alene. Det gjorde vi i hvert fald. Hvad er det der for et billede? Sidste år, der er drønhakket. Hej. Og lige for at pointere det en tredje og sidste gang. Vi er 350 kroner fattigere. Prawn. Teriyaki chicken apple roll. Thank you. Det bliver så lækkert det her. Jeg er sulten. Sidste måltid i Australien. Et af de sidste. Man kan altid spise mere. Hvis der er noget, jeg kommer til at savne allermest her i Australien, så er de her ruller her. Du kan få sushi-ruller til 20 kroner. Så man frokost for 40 kroner. Hvorfor siger du 2, når du har købt 3? Det er fordi, det er første gang, jeg har købt 3. Nu er jeg altid 2, men jeg er virkelig, virkelig, virkelig sulten i dag. Ej, han var sød, han har lavet min mad. Meget sød. Velbe, momme. From Qatar, from Doha. Ej! Vi har lige fået åbnet hele flyspotterbaren. Bare til os, fordi vi gerne vil se, når vores fly kommer. Det er åbenbart hverdag, så den åbner først normalt om en time, men vi fik lov. Ej, nu stopper galskaben simpelthen. Vores fly er i gang med at flyve nedad nu, så det kan lande herfra. Og vi sidder, så vi kun kan se flyene, der kommer herfra. Og I kan se, at altså, der er slet ikke nogen fly. Ja, flyspotter bliver vi nok aldrig. Ej, vi har også glemt kikkert. Ja, nu tager vi ud et sted, hvor der burde være nogle fly. Lufthavnen. Han tørste i hvert fald ikke. Hallo! Det koster stadig $4.20 for at lege sådan en der. $4! Crazy! Vi slipper videre. Hvis jeg havde så meget bagage med, så havde jeg måske også betalt 4. Det er sådan en lille hund, jeg går med. Men nu kan vi nok heller ikke trække den længere. Hvorfor er det sådan en stor dag i dag? Lige præcis i dag. Der er nogen, der har brug for den der. Lige præcis i dag, så er det 3 år siden, at vi fløj hjem fra Australien første gang. Det er fuldstændig tilfældigt, at det lige præcis har ramt samme dato. Går ordentligt. Så det vil sige, at når vi lander i København i morgen, så er det på den samme dag, som vi landede fra vores første rejse for 3 år siden. Det er sgu ikke altid stedet rullestol, der godt bare sådan kan slås gangeren op. Men det betyder også, at vores første rejse, den er jo teknisk set slut nu. Nu har vi jo faktisk gjort alt det, vi planlagde på vores første rejse. Faktisk vildt at tænke på. Livets rejse, kan man sige. Det tror jeg helt bestemt også. Og vi har et halvt år, men vi ved heller ikke, om vi kommer hjem før. Det kan jo være, at vi fandme når at brænde alle pengene af det første sted. På alkohol og massage og alt muligt andet, hvad man nu ellers skal lave. Det er jo magisk, at vi stadig står her i dag og stadig rejser. Det er faktisk lidt vildt. Men spørgsmålet nu, det er bare, er det slut? Altså, jeg tænker, det var kun opvarmning, det her, fordi
Det kan jeg lide, det der. Det var jo vores sabbatårsrejse, det her. Det skulle have taget 6 måneder, endte så lige med at tage 3 år. 3,5 år? Og der var lige et par svinggærninger på vejen. Men nu har vi besøgt alle de lande, som var planen oprindeligt. Eller alle de ting, vi gerne ville. Thailand, Myanmar, Hong Kong, så kan jeg ikke huske. Thailand, Myanmar, Hong Kong, Vietnam, Bali, Maldiverne. Sri Lanka. Og nu, det vi manglede, autocamper her i Australien. Var det med oprindeligt? Det er derfor, vi har gavekort. Nå ja, så det. Shit, hvor mange penge troede vi lige, vi havde den gang. Jeg ved det heller ikke. Nej, det er faktisk lidt fedt det her. Nu har vi fundet ud af, hvordan er det at rejse. Er det noget for os? I det har vi fået fundet ud af, at det er, ellers så havde vi nok stoppet for længe siden. Men det er bare sindssygt, at i dag er det præcis 3 år siden, vi også rejste hjem. Det kan altså ikke komme over. Vi fandt først ud af det, efter vi faktisk havde booket flybilletten. Og nu står vi her med mere end 350 videoer i kassen. Over 50 millioner visninger på YouTube. Og sidste gang, vi skulle se hjem fra Australien, der kan jeg huske, der kæmpede vi med at få 40.000 følgere, fordi så skulle jeg... Og nu står vi og har næsten 150.000 subscribers. Det er faktisk lidt vildt. Hvor det næste mål, det er 200.000 subscribers. Så hvis I endnu ikke har subscribet til os, så vil det betyde latterligt meget. Der er måske allerede lidt planer i støbeskeen til, hvad delen der skal ske, når vi rammer 200.000. I kan jo prøve at gætte på det nede i kommentarfeltet. I så jo selv, hvad der skete, da vi ramte 100.000. Men det her, det bliver vildere. Ja, det bliver meget vildere, det her. Så please gå ned og subscribe, venner. En sidste ting, det er, er vi vokset siden sidst? Fedt! Har vi fået bildæk? Det ved jeg ikke. Nej, det kan også være ligegyldigt. Vi nyder livet, vi har det godt, alt det spiller bare. Vi hygger os bare. Sådan det skal være. Og nu skal vi ud i flyet, og så lige tænke lidt over, hvor heldige vi egentlig er. Nej, vi skulle have drikke i flyet. Hello. Hello. How are you? Good, thank you. Hey, prøv lige at se det. Det er fandme en stor mobbedreng, det der. Altså, man forstår ikke det der, den kan komme op i luften. Det fatter jeg heller ikke. Altså, det var jo legit 100 ton. Hvordan kan 100 ton flyve rundt? Det giver ingen mening. Hello. Velkommen aboard. Ej, der er en trappe i det her fly op til ovenpå. Ej. Hello. Hvor sidder piloterne hen? Sidder de ovenpå eller nedenunder? Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg ved bare, næste gang, så sidder vi ovenpå. How many hours is after this long flight? 7 hours. Ja, det er en lang flyvetur, så nu vil vi læne os tilbage, og så lige tænke tilbage på alle de gode minder. Det er fandme et godt sæde, vi har fået. Det er helt vildt. Sådan er, når man flyver business. Det er meant to be, at det lige præcis er den her dato, vi flyver. Så nu skal vi lige bruge den her flyvetur på, lige at bringe alle minderne frem igen. Igen tak, fordi I følger med. Timers rejse, og nu er man sådan lidt hakket. Vi har siddet på rumpetten i 23 timer på det samme sæde. Ah, det kan jeg ikke. Det må man ikke, det der. Seriøst, det var en fældning, det der. Hvis jeg går ned, så kan jeg ikke komme op igen. Sådan er det, når man har siddet for lang tid. Men igen bare tak. Det er nogle vilde oplevelser, vi har fået med i rygsækken. Og så husk lige at smide kæmpe stort like og subscribe, hvis I er klar til Palugomomme 2.0. For det starter nu. Nej, det starter den næste video. Og glem ikke at smide et kæmpe stort follow ind på Instagram. Der er link direkte øverst i beskrivelsen. Vi skal ramme 100.000 følgere. Og ellers er der ikke så meget andet for, end bare at sige, vi ses sgu i vores næste video, venner. Adi, adi, adi. Yes. We can cry when it's over.